Kære mor, dit barnebarn Jakob er jo ikke her i dag, for han er i Sydney, hvor han laver animationer. Det vil sige, at han får ting til at bevæge sig, så det ser naturligt ud. Og du ved nok også, at hans næste projekt ikke er computeranimationer, men inden for robotteknologi, de såkaldte animatronics. Jakob har været meget forudseende og har øvet sig inden for animatronics ved at lave en slags maskine til dig. Han kender dig jo og ved, hvordan du har det med moderne teknologi. Altså, moderne teknologi skal være nemt. Han tænkte så, farmor skal have en moderne maskine bestående af animatronics. Og faktisk, kære mor, er jeg jo slet ikke Michael, men en animatronic. Sagen er nemlig den, at han har lavet en række animatronics, som fuldstændig ligner din familie, og sat dem ind i en moderne maskine, der skal opfylde alle dine behov. Jeg vil demonstrere den for dig. Altså, maskinen sættes i gang på din kondicykel derhjemme, og det kender du. Så i det øjeblik, du begynder at træde, så det første, der sker, det er, at der kommer noget musik ud, som du kan lide, og det vil jeg vise nu. Og så sker der det, at når Mozart er gået i gang, så sættes vaniljekranseproduktionen i gang. Så der er noget til familierne til jul. Vi plejer at forsyne os med en dejlig stor portion vaniljekranse, og både børn og voksne går på i sig. Faktisk er du noget af en mester i vaniljekranse. Er det ikke smart? Vaniljekransemaskinen sender et signal til blomsterpasseren. Og se bare, hvor livagtigt Jakob han har lavet dine animatronics. De sørger for planter og blomster, og at alting står pænt og så videre. Ej, hvor det går. Og blomstervanderen sætter så gang i avisklipperen. Det er jo en del af den daglige dont at gennemgå politikken og finde ud af, hvem der kunne have interesse for hvilke artikler. Der er jo artikler om opfindelser og teknik til David, sudokuer til Michael, psykologiske emner til Nina osv. Og når de så er klippet ud, så kan de blive hængt op på tæppet ude i gangen. Avisklipperen sætter så gang i telefonen, for der er heldigvis en del kontakter, der skal plejes over telefonen til børnene og Adam og Inger og Lillemand og Nina Lautrup og så videre og så videre. Det er faktisk skønt at tale i telefon, og så er det jo også skønt med et glas vin til, når nu klokken er over 5. Så telefonen sætter gang i rødvinsflasken. Ikke meget selvfølgelig, men heller ikke for lidt. God italiensk rødvin, der går fint i takt med alt det andet, man foretager sig. Se bare, han har tænkt på alt, ham Jakob. Maskinen kører, maskinen kører. Det er et pragtfuldt show på Haugesundsvej. Rødvinen sætter så gang i opryderen. Det vil sige, der er jo vokset bunker frem undervejs, og de bunker skal flyttes, skal de. Så bunkeflytteren spreder, sorterer, samler og flytter, og det er den ikke dårlig til. En bunke fra sofabordet til spisebordet, en anden fra kisten til sofabordet, en enkelt lille bunke til bænken i entréen, og en til trappetrinet, og den videre til spisebordet, så nu er 2. Det går forrygende. Bunkeflytteren sætter så gang i fotografen. Knips, knips ved alle sammenkomster, familie og venner, og selvfølgelig planter og træer og pegefingre. Knips, knips, og brev og kortskriveriet går i gang. Det er det, Jakob ved om sin farmor. Hun er fantastisk god til at holde kontakten, og alle får tanker med på vejen. Og med den håndskrift er det godt, at hun er så trofast, at man får mange chancer til at lære den. Og omsider
Efter en foretagsom dag er tiden kommet til rosinen i pølseenden. Alting er sat i gang. Alt har fungeret efter hensigten. Det er så at sige maskinens perle, eller orkanens øje, en slags ypperlighedens centrum. Maria Fallers på skærmen. Nattens dronning, der åbner for sluserne. Moderne tider, mor, de er ikke, hvad de har været, og teknikken brød atter engang sammen. Og egentlig, mor, stakkels Jakob, der er udtænkt og udformet sådan en maskine, der kan gøre alt for dig, og så har du slet ikke brug for den. Så gør du alt det der selv. Det er fandme imponerende. Skål for dig, mor. Ja, den der oprydderbunke.